Hej alle sammen, velkommen tilbage. Du har været her før. Hvis ikke, så bare velkommen. Du ved godt, du skal kigge ind i linsen for os. Jeg vil også gerne kigge på dig. No. Men det er lidt mærkeligt, hvor skal man kigge hen, altså? Ind i linsen. Du kan lave det her til fraklip. Nej, det kommer med. Nå. Ej, vi skal ind og tatovere os i dag. Yeah! Det var bedre. Jeg har ikke stemme til det der i dag. Ej, hvor sjovt. Ja. Nå. Okay, vi skal ind til Horsens og tatovere os af Ink Performance. Right. Og vi glæder os rigtig meget. Og en lille smule nervøs. Meget. Okay, en lille smule for Cecilie 1. Og nej, Cecilie 2 her. Ja, det er ikke nemt. Måske skal vi bare prøve at tage den forfra. Er det ikke Nej. nu? Nej, okay. Vi tager det bare sådan her. Og vi håber, I vil følge med i vores dag. Hvordan skulle de vide med Cecilie 1 og 2? Det ved de da ikke noget om. Og jeg kan forklare det. Hej. Nej, det er fordi, at vi hedder begge to Cecilie. Ja. Og så er vi blevet enige om, at i og med, at jeg er den flotteste og den mest intelligente af os to, så må jeg være Cecilie 1. Og det her, det er så Cecilie 2. Det ved vi måske. Ja. Ej, det var ikke helt det, vi blev enige om. Var det det? Du var Cecilie her. Jamen, var det ikke mest fordi, at jeg var den højeste? Jo. Og førstfødte. Ja. Okay, det andet lød bare bedre. Ja, det er fair nok. Men i hvert fald, jeg håber, I vil se med. Ses! Hej. Ja, så Cecilie, er du klar? Ja, men jeg er ret nervøs nu, fordi du valgte jo lige at sige til mig, at det var et af de mest smertefulde steder at blive tatoveret. Ja. Sorry for det. Ja, det var så ikke særlig pænt gjort. Så nu er jeg ret nervøs, ja. Ja. Hvad med dig? Jeg er også ret nervøs nu. Men jeg tænker, vi klarer den. Gør vi ikke det? Jo, bare du holder min hånd og ikke giver slip. Det skal jeg nok. Hvis du giver slip, så skriger jeg. Okay, jeg skal nok holde din hånd. Line, holder du ikke også hånden? Jeg skal sætte mig og holde i hånden. Ja, Line, hun skal også holde i hånden. Og ikke kigge for meget på de der babser, vel? Jeg kan ikke lade være. Ja, okay. Ja. Ej, vi kører lige om lidt. Så er vi klar til at blive tatoveret. Det bliver spændende. Kæft, jeg er nervøs. Ja. Men I ser videre senere. Hej. Så er det nu, vi skal tatoveres. Ja. Og det ligger lige derovre. Jeg er bare ret nervøs nu. Ja. Jeg håber, vi kan få lov til at filme inde i shoppen. Det kunne være fedt. Ja, så I kan se os blive tatoveret. Ja. Ja. Ja, det bliver godt. Mm-hmm. Det tror jeg. Men vi vil lige ryge vores smøger færdigt. Og så tænker jeg, at vi går derover. Så kan I lige se med derovre. Så er den første tatovering lavet, og jeg synes selv, at det blev ret god. Jeg er i hvert fald meget glad for den. Hvad siger du, Line? Den er rigtig pæn. Den er virkelig god. Fedt. Den er virkelig flot. Hvad tænker du, Cecilie? Jeg er lidt nervøs, men jeg tror, jeg klarer det. Ja, du er sej, det ved jeg. Ja, måske. Det tænker jeg helt bestemt. Okay. Line, hvad tænker du om situationen? Jeg er rigtig glad for brystet. Hvad så? Gør det ondt? Nej, det er faktisk meget behageligt lige nu. Det Ja. gjorde fucking ondt lige før. Tag lige et kig herned. Ej, hvor er den flot. Hold da op. Du er sej. Hej Cecilie. Hej. Hvordan har du det? Jeg har det skide godt, mand. Det er fedt, du er virkelig sej. Du klarer det bare mega godt. Må vi lige se den? Ja, se. Wow, den er godt nok fed. Shit, den er flot. Ja. Og skyggerne gør bare noget helt vildt godt for den. Ja. Hvad så, Line? Ja, det var varmt. Ja. Hej.
nu er vi blevet tatoveret, og det gjorde ikke så ondt, som jeg regnede med. Altså, du havde fået det til at lyde meget værre, end det var. Ja, sorry. Men det blev virkelig, virkelig flot. Så skal du vente på den. Skal jeg tage den? Så jeg tænker egentlig bare, at vi ses i min næste video. Moin.